par gamle udtjente færger. En af dem er en af I sikkert kender, Thomas Blackman, der bor i den her færge, I har lige på jeres venstre hånd med sussen foran. Here you have some of the old ferries of Denmark. We have, I think it's 93 islands that are inhabited in Denmark. We're really an island kingdom, so of course there's a lot of ferries going back and forth between the islands. Some of the old ones you can see here that have been converted into hospitals. Så vi har bare sejlet den anden vej rundt om operabygningen. Ja, det er nemlig det. Nå, I kan lige nå at se operaen på jeres venstre hånd. Vi kommer også forbi den lidt senere, for nu drejer vi den modsatte vej. Operaen er fra 2005 og var en gave fra Ap Møller Fonden, Mærsk, med Kine Møller, som ham der